Ja, tusind tak. Jeg tror, jeg godt sover. Hvad? Vil I have en, eller vil I med bus, eller hvad vil I? Jeg kan ikke køre alle sammen hjem. Jeg tror bare, jeg rammer min pung op ved dig. Ja. Det er godt råd. Ryger lige, mand. Ryger lige. Men jeg skal lave ballade. Ja, ballade. Vi finder et nemt offer. Ja, er der nogen, der har fregner? Jamen samme, jeg har aldrig klar på ballade, ja. Er der nogen, der har fregner? Ja, du har fregner. Hvad siger du til mig? Jeg løber altså over. Ja, vi mødes hjemme 2 sekunder. Prøv lige, der er vigepligt her. Hvad fanden I gør, hva'? Nu ved jeg, at jeg har fundet idéen. Så vidt I husker, så var der en god lunds kød. Jeg kan muligt krøde dem med lukkerien og hvidløg. Så tænker jeg herre med dig, og så tænker jeg egentlig, så skiftes vi til at gå ind i højt bagefter. Det er rødkoldt der, undskyld. Nej, han er fucking sød. Kom.